Okay, er det her så nordlys? Er det virkelig lykkes at fange nordlys? Er det her nordlys? Bevæger det sig? Ja. Nå, Justina har lige skrevet til mig, at det er nordlys. Fantastisk. Men altså, jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg skal sige. Jeg tror, det er flottere op i Svalbard, så jeg tror, vi bliver stadig nødt til at tage det op. Eller i hvert fald et eller andet sted i Nordnorge. Det er jo en del flottere gennem mobilen, end når jeg bare sådan kigger. Hov, kommer der noget rødt? Hvad er det? Nå, det er måske også nordlys. Eller hvad? Kan det godt både være rødt og grønt? I don't know. Nå, men det er da flot igennem mobilen, og så kan man jo blære sig med, at man har set det. Men jeg kunne altså også godt tænke mig at se det uden mobil. Jeg synes ikke, himlen er sådan mega grøn. Men her bliver det også rødt. Det gjorde det altså ikke før. Det var ikke rødt. Wow, ups. Ikke tabe mobilen, det ville være rigtig dumt. Men jeg ved ikke, jeg synes ikke, det sådan bevæger sig så meget. Gør det det? Nå. Jamen, hvis Justina siger, at det er nordlys, så er det nordlys. Fedt! Jeg har set nordlys i Hillerød i min egen have. Og det er flot. Gennem mobilen, det er det da. Hvad er der herovre? Nå, ikke en dyt. En lampe og en stjerne og nordlys. Jamen, det siger vi. Det er flot.